velkommen til Hjælpeteam. Hvor kan vi ellers finde nogle... I dag har vi fået videobrev. Er I nogen gode idéer? Fra Lars. Så kig med her. Og det har vi snakket om. Jeg gider ikke det der. Okay. Hej, jeg hedder Lars. Jeg har skrevet ind i dag, fordi jeg har en utrolig irriterende lillebror. Han løber rundt og slår mig og tager mit sværd og spiller min spil og... Han er bare så meget irriterende, og mor hun gør ingenting. Nej! Gå væk! Satan, mand! Gå væk! Du er så pinlig! Hold op! Nej! Hej, og velkommen til Hjælpeteam. I dag har vi besøg af Lars, som har nogle traumaskende problemer. Ja. Var det ikke noget med, at din far han forlod dig, Lars? Jo. Hvordan har du det med det, Lars? Jeg har det faktisk rigtig dårligt. Rigtig dårligt, faktisk. Det var ikke så godt, Lars. Nej. Men Lars. Nej. Okay, Lars. Nej. Lars, han har lidt problemer med sin far, som har forladt ham. Ja. Og det er så Lars' mor. Det var Lars' mor, som lige kom her og så her. Hun er fandme en dum kæde. Det var Lars' mor. Men nu handler det jo sådan set om Lars. Han havde nogle problemer med sin far. Og det er traume stadigvæk. Han blev også knippet af sin onkel som lille. Han voldtog mig! Det er synd for dig, Lars. Op igen. Men du er ved at komme over det, ikke? Ja. Det var godt, Lars. Og det er sådan, vi klarer det her i den danske kolde verden. Vi kommer over det. Det er godt, Lars. Ja. Men en af de ting, du har, der hjælper dig med at komme over det, det er jo for eksempel Bamse og Kyllingsbilledet på line.dk. Ja, puha, det hjælper mig sindssygt meget. Altså, hver gang jeg ser på Bamse, så får jeg helt lyst til at blive glad. Det er simpelthen Bamse, der hjælper dig med hans psykiske Bamse, problemer. han er min ven. Ja, Bamse. Han er min ven. Det er det, han er. Ja. Og der er det jo godt, at folk som DR har... Ja, det er de er flinke. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt. Ja. Han ser børneteam hver dag. Traumske problemer, det er simpelthen børneteam hver dag. Ja. Tak, Lars. Det var sødt. Lars er jo fin. Han var altid om Kim. Han er altså helt i skole for at gøre det nu. Så gemmer den den automatisk i sit billemark. Han er fin, dreng nu. Så vil jeg rigtig gerne sige, at han er så pissegammel hele tiden. Det kan vi ikke komme. Ah, fuck my god. Det er jo fint. Prøv at lade være der. Jamen, vi filmer nu. Ja. Velkommen til Hjælpeteam. Vi har besøg af Lars. Godt, Lars? Der er vi besøg Igen. i dag. Igen. Igen i dag, ja. Ja. Godt, Lars. Grunden til, at vi har fået den igen, det er, at du har endnu et problem, ikke? Kæmpe problem. Ikke kæmpe problem, ja. Det er min lillebror. Det er hans lillebror. Han er så irriterende. Han er så irriterende. Så irriterende. Og det er ikke irriterende. Han er Lasse, og Han er Lasse. han tager mit spil. Han tager hans spil, Bamse-spil. Og mit sværd. Hans sværd. Og mor, hun gør bare ingenting. Og mor, hun gør ingenting. Ja. Jeg har bare så svært. Jeg har så svært ved at gøre det med. Han har svært. Jeg føler mig så dårlig på mig selv. Han har det dårligt med sig selv. Mega lidt selvtillid. Han er ikke ret meget selv. Nogle gange har jeg bare lyst til at tage et svært og bare fat. Men det gør han ikke. Det gør jeg ikke, nej. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke, for jeg bliver ved med at leve. Se, jeg lever i dag. Det er derfor, jeg sidder her.
Nemlig Lars. Rigtig dejligt. Hvad skal jeg gøre? Lars, du skal simpelthen tage kampen op. Du skal tage dit sværd. Så skal du bare tage dit sværd, og så bare begynde at hoppe løs på ham. Spark ham. Slå ham. Simpelthen bare ud med vreden. Det er sgu egentlig rigtigt. Ved du hvad? Det er satan med det her. Kom nu, for fanden!